Hej, jeg hedder Rasmus, og jeg er venundefotchef her i Føtex Jørgen. Vi er 180 ansatte her i butikken. Cirka 100 af dem er unge mennesker. Vi har Danmarks største delikatesseafdeling inden for Føtex, og vi har egen bageri, hvor der er 7 fuldtidsbager inden, og vi leverer brød til både AZ her i byen og til Føtex i Brønderslev. Vi har en non-food-afdeling, hvor vi har tekstil, parfume, elektronik, hvor vi for eksempel sælger fjernsyn, og vi sælger mobiltelefoner, boligtekstil med håndklæder, og vi har legetøj, som især op til jul er en stor afdeling. Vi har en food-afdeling, hvor vi har en vinafdeling, og vi har frost, og vi har en mejeri. Vi har en frugt- og grøntafdeling, hvor vi selvfølgelig har en masse indenfor, og udenfor har vi også nogle forskellige sæsoner i forhold til Halloween. Vi har Danmarks største delikatesse- og slagtafdeling, hvor vi for eksempel har solgt 14.000 stykker smørbrød på en enkelt dag. Men bare roligt, der er mere end dig til at lave det. Vi har en servicelinje, som består af vores kasselinje, vores kundeservice og vores bageriudsalg. Vi er i alle afdelinger meget åbne over for praktik, så er det noget for dig, så kom ind i butikken og hør nærmere.